Max Salminen er OL-sejler i Finjol. Vi møder ham på Bahamas, hvor han er til starbådsejlads. Max Salminen, du skulle jo have vundet VM i Aarhus i år. Det så vi jo, men det gik ikke lige helt som forventet. Men, nej. Men du har jo været verdensmester før i Finjol, og nu er den så taget i af OL-programmet efter 2020. Hvad er din kommentar til det? Jeg synes selvfølgelig, det er jo lidt for sejlsport og OL. Altså, det er en jule, der er designet for at sejle OL med. OL med. Så jeg synes, det er lidt mærkeligt. Og jeg har jo været med og sejlet starboard, og den blev smittet. Og det var særligt, at det er for dyrt og for bøvlet med kabelbåder. Og nu finder vi igen en kabelbåd i programmet. Så jeg synes, det er lidt inkonsekvent på sådan en måde. Og bare ærgerligt, at OL går glip af en super klasse. Det med, at det bliver kølbåd, så bliver det ikke det fysiske, som det er i Finjolen. Hvad siger du til det? Er olympisk ikke forbundet med det fysiske? Jo, det synes jeg, at det er. Altså, hvis det skal være idræt, så er Finjolen den bedste klasse. Har Finjolklassen helt opgivet at komme tilbage i olympisk? Nej, det har det ikke. Jeg følger det ikke helt, sådan det ikke, og jeg kan ikke gøre noget ved det rigtigt, synes jeg. Men vi kæmper videre. Men du satser på OL 2020? Ja. Og kan bevare motivationen? Ja, selvfølgelig. Og det, jeg har jo siddet i samme situation i starboarden jo. Så det gik jo godt denne gang. Så hvad skal du sejle efter 2020 så? Det må vi se, hvor der findes nogle åbninger. Men lige nu så fokuserer jeg på Finjol.